I denne lektion undersøger vi udvikling af ydelse, rente, afdrag samt restgæld af et annuitetslån i løbet af en tilbagebetalingsperiode. Kigger vi øverst til venstre, får vi øje på et skema, som vi skal udfylde. I første kolonne beregner vi primo restgæld. I næste kolonne beregner vi ydelsen. I tredje kolonne beregner vi rente af primo restgæld. I fjerde kolonne beregner vi afdrag, og vi slutter af med at beregne ultimo restgæld. Lad os antage, at vi optager et lån på godt 25.000 kroner. Til en terminslig rente på 4%, og vi antager, at renten er konstant over en periode på 10 årlige terminer. Der gælder nu, at primo restgæld lige inden den første ydelse bliver aflagt, er lige hovedstolen. Hovedstolen er en lidt gammeldags lydende udtryk, som dækker over, hvor mange penge man skylder, når man optager et lån, hvilket i vores tilfælde altså er 25.000 kroner. Ydelsen beregner vi ved hjælp af følgende formel, hvor A0 er lige hovedstolen, altså lånebeløbet, R er den terminslige rentesats, og N står for antallet af terminer. Vi siger altså lån gange med rente divideret med 1 minus 1 plus rente opløftet til minus antallet af terminer. I næste kolonne ganger vi gælden, inden den første ydelse bliver aflagt, med rentesatsen. Afdraget er lige ydelsen fratrukket rentebetalingen. Ultimo restgæld er lige med primo restgæld minus afdraget. Afdraget er altså det beløb, man reducerer gælden med, og rentebetalingen er altså den kompensation, der betales af en person, nærmere betegnet en låntager til en anden person, nemlig långiver, for at stille i vores tilfælde de 25.000 kroner til vores rådighed. Det særlige for et annuitetslån er, at ydelsen er konstant. Det vil sige, at man skal betale samme beløb hver termin. Det kan man også nemt se her, hvor ydelsen er uafhængig af terminer. Primo restgæld i den næste termin vil være identisk med ultimo restgæld i det foregående termin. Og sådan vil det altså forløbe indtil ultimo restgæld er lige 0 i sidste termin. Læg nu mærke til, at vi i Excel med et dobbeltklik i cellens nederste højre hjørne nemt kan udvide disse beregninger til resten af perioden. Retter vi blikket på kolonnen med ultimo restgæld, ser vi, at ultimo restgæld reduceres i hver termin og ender på 0 i sidste termin. Det vil sige, at lånet er tilbagebetalt. Afdraget er en voksende funktion af terminer, hvorimod rentebetalingerne er en aftagende funktion af terminer. Det ses mere tydeligt for neden, hvor vi her kan se, at ultimo restgæld er en aftagende funktion af terminer og ender altså på 0 i sidste termin. Her ses også tydeligt, at rentebetalingerne også er en aftagende funktion af terminer. Hvorimod afdraget er, som vi så i tabellen for oven, en voksende funktion af terminer og udgør størstedelen af ydelsen. Der gælder nemlig, at ydelsen kun består af rentebetalinger samt afdrag. Og som vi kan se, så er kolonnen her altså identisk med kolonnen for ydelsen. Lad os prøve at sætte renten ned til 0,25% og se, hvad der så sker. Vi ser nu, at næsten hele ydelsen går til at afdrage på lånet.
Det gør det naturligvis, fordi at rentebetalingerne er lave, som vi kan se her. Lad os prøve at sætte renten til 99% og se, hvad der så sker. Vi ser nu, at ydelsen samt rentebetalingerne i de første par terminer er næsten identiske. Herefter falder rentebetalingerne og er næsten på størrelse med afdraget i sidste termin. Det ses også her, at ultimo restgæld ikke er påvirket så meget igen i de første par terminer. Og det er den altså ikke, fordi ydelsen i starten hovedsageligt kun består af rentebetalinger. Her til sidst ses, at forholdet mellem ydelsen, rentebetalinger samt afdraget er uafhængig af lånets størrelse. Vi kan konkludere, at der ved et annuitetslån betales et fast beløb på hver terminsdato, der skal dække både renter og afdrag på gælden. Annuitetslån anvendes typisk ved huskøb.